Jeg hedder Rasmus, og jeg er 29. Jeg hedder Alexandra, og jeg er 34 år. Og sammen har vi det kreative bureau, 25 and 30, som løser kreative opgaver for kunder over hele verden. Frihed under ansvar skal genfortolkes. Så det mere handler om, at man kan arbejde hvor fra man vil, og hvornår man vil, så længe man overholder sine mødetider og ikke mindst sine deadlines. Det er ikke kun noget, der kan lade sig gøre, når man arbejder alene. Det kan også godt lade sig gøre, når man arbejder i Teams, ligesom vi gør til daglig. Det handler om, at teamet mødes, når der er brug for det, men også kun der. Og resten af tiden der er man fri til at arbejde hvor og hvornår man vil. Det man vil se med vores generation er, at jo mere ansvar man som leder er villig til at give fra sig, jo mere vokser vi med opgaven, og jo bedre kvalitet leverer vi.